Når man skal dele et dokument som det her op i kolonner eller spalter, så gøres det på følgende måde. Man går op i formater, går ned her, og så går man ned og vælger kolonnerne her. Men det er smartest at vælge flere valgmuligheder. Så vi klikker her, og så hvis jeg vil have delt det op i, man kan vælge med 1 til 3, så jeg vælger 3 kolonner. Jeg vælger standard afstanden, og så går jeg ned og siger adskilt af en linje mellem kolonnerne, og siger anvend. Så deler den hele dokumentet op, og der er ret stor afstand mellem dem nu. Og Hele teksten starter med at være delt i kolonner. Det vil jeg gerne lave om, så jeg trykker CTRL-Z, så er vi tilbage igen. Nu vil jeg gerne have, at kolonnerne skal starte her, hvor der står artikel. Så jeg markerer de her, og så ruller jeg lige ud af dokumentet, og det er et tre sider langt dokument. Så er den del af teksten, jeg gerne vil have delt op i kolonner, det er markeret. Så går jeg op her i formater, ned her, valgmuligheder, og jeg vil gerne have delt dem op i tre igen. Så jeg vælger tre. Og nu vil jeg have, at der ikke er så stor afstand mellem kolonnerne, så jeg siger, 0,5, og så vil jeg godt have adskilt kolonnerne med en streg. Så jeg Så kommer man til at så se sådan her ud, begynder det at blive rimelig pænt, og jeg har så ligesom en indledning på min artikel, og så har jeg delt det op her ned igennem, og man kan så nu begynde at sætte billeder ind, som er vist i nogle af de andre videoer.